Hvad er det? Det er et meget gammelt alarmsystem. Hvis man bare bevæger sig meget langsomt, så går det ikke i gang. Jeg skal nok få fat på dig. Svensker! Langsomt, sagde det. Om du rører dig langsomt, så kan jeg røre mig langsomt. Jeg har en stævning om at fylde den. Er det Stig G. Helmer? Hallo? Jeg kommer fra Københavns byret, og har en stævning om at fylde den. Er det Stig G. Helmer? Det er sådan en nummer.